lige det der. Nej, okay, kom herover. Jeg kaster nøglerne ned til dig, men skal du også holde cyklen i hånden? Nej, luk mig lige ind. Jeg har det her. Hvor har du været henne, mate? Gå lige ned hjem om. Okay, jeg er ude i den der flaske vodka. Jeg går på brød.